Hej og velkommen til jagten på The Big One. I dag er vi på Ryå igen og fisker abborre. Og for at gøre det hele lidt nemmere for os, så har vi lavet nyt styresystem på båden. Og det skal jeg lige have lært først. Så Daniel han kommer til at bruge pagajen rigtig meget i dag. Men jeg vil vise, som I kan se her, så har vi pillet motor af stang. Og så laver styresystem på den måde. Men det er ikke ret meget plads for mig at styre med fødderne. Så det vi styrer med en snor på den side, og en snor på den side. Og det er jo lidt spændende. Daniel han håber selvfølgelig på, at han skal fange en stor abborre ligesom sidste gang. Men det kommer ikke til at ske. I dag bliver det mig, der fanger de store. Har jeg besluttet mig for. Så det bliver jo lidt spændende. Men nu må vi se, hvordan det går. Og Daniel har været rigtig træls til sidst, når han kaldte sig store fisk, når han er ude og rundt og blære. Så er du at gøre? Fisk, det er det. Det plejer jeg da ikke gøre. Jeg plejer altid at opføre mig pænt. Nej, så må du flyve. Men jeg prøver på at koncentrere mig om det nye styresystem. Små og nogen. Det skal nok passe, at vi får dem. Ja, jeg har bid. Åh, shit, nu skal vi blot på motoren så. Wow. Den er da ikke lille, den her. Ja, skal du høre mig? Det er en kigtig skærm, det er det her. Så er det her bo. Ja, det er okay. Ikke giga så, men okay. Og vi skal spise, abo i dag. Det er kæftigt. Åh, den sidder bare helt i udkæren. Abor i dag, kæftes mig, så jeg skal ikke tage den så. Ja, det skal jeg gøre. Ja. Jeg var ikke en gigastor, men den er okay. Vi har skiftet blink. Det er ikke rigtig sket så forfærdelig meget. Jeg har fanget en enkelt en, og Daniel har ikke fået noget endnu. Det vil jeg lave om på nu. Nu kører vi en lille tur tilbage langs massiven. Og se om det ikke lige kunne stå ind der. Nemlig. Wow, så er det vildt. Det er en lille abborre, vi vil gætte på. Det mærkes det så. Jamen, så er de jo stadigvæk her. Ja. Wow. Det er også okay, ikke? Jo. Wow. Le Marmer. Fedt nok. Ej, den skal vi da også have, den her. Og så er de jo her, Daniel. Og det er også det rigtige blink, det her. Det er de gode for lidt. Wow, det er kræfter med hvid igen, Daniel. Det er nu fandme ikke mere end at smide ud. Ikke super, men okay. What the fuck, hva? Hvad sker der, man? Den her bor ikke. Den der, den tager vi ikke. Nej, den bliver vi nødt til at smide tilbage. Vi kan ikke blive ved. Skal vi prøve noget, hvor er sjovt, Anja? Skal vi ikke prøve? Vi prøver at bytte blink med hinanden. Tænk, hvis det er en lang åndssvær fabrikationsforskel. Bare giv mig kære. Vi prøver kraften. Sådan, dala. Nej! Så var det bid. Lige på det sidste fik Daniel bid her. Fedt nok. Det bestemmer du.
Men var det, nu kan jeg ikke huske, men var det ikke lige til sidst, det sidste der skete, var det ikke at du fik den store der? Eller var det bare sådan en okay, du fik der? Det sidste der skete, det var at jeg fik den store. Ja, og det var tæt på, det var båden, var. Ja.